Hvad er det? Hvad er det? Det er fandme hyggeligt. Mette rygter. Mette rygter. Mette rygter. Mette. Gå til siden. Vi filmer lige. Hvor er hun helt glad, mand. Fuck den over. Var det på Facebook, ikke? Emma. Var det på Facebook, ikke? Jo. Godt. Fordi jeg skal se Det der, det er bare Facebook. det der, det er så skidt. Nej.